Mit navn det er Mark Nissen, og jeg er stormester i hukommelse. Jeg kan blandt andet de første 22.000 cifre af tal pi. Det er et tal med uendelig mange cifre, der er ikke nogen orden i dem. De første cifre det er 3,14. Der findes mange discipliner inden for hukommelse og inden for tal pi. En disciplin er, at man skriver så mange cifre af pi, man kan. Men en anden disciplin, som er meget, meget sværere, det er, at man tager de første 10.000 cifre af pi og deler ind i blokke. Hver blok er 5 cifre, og dem er der så 2.000 af. Og så får man en blok på 5 cifre, og så siger man øjeblikkeligt den foregående blok og den efterfølgende blok. Og den disciplin svarer lidt til, at du har husket en bog udenad, og så du får at vide en sætning eller et ord, og så siger du øjeblikkeligt det foregående ord og det efterfølgende ord. Må jeg bede om en blok? 46, 54, 9. Den næste, det er 58, 53, 7. Og den forrige, det er 34, 30, 1. Næste. 86, 11, 7. Ja. Den forrige, det er 98, 76, 4. Og den næste, det er 91, 0, 4, 5. Mit navn det er Mark Nissen, og jeg er med på Møllers hjernelandshold.